Kon-Tiki blev bygget for, at Thor Heyerdahl skulle bevise sin teori om de første mennesker, der kom til Polynesien, ikke var asiater, men fra Peru, fordi videnskabsmænd der ikke troede på ham. Tømmerfloden blev bygget af balsatræ fra skovområder i Ecuador, hvorfra de blev fragtet ned af floden til kysten, hvor tømmerfloden blev bygget. Der blev ikke brugt søm, skruer eller ståltråd til at bygge Kon-Tiki. Kun tovværk af hamp, bambusrør, bananblad og nogle få fyrretræsplanker, fordi den skulle bygges af de samme materialer, som den højst sandsynligt ville være gjort dengang. Sejladsen startede fra Limas havneby Callao i Peru den 28. april 1947 og blev afsluttet den 7. august efter 101 dage. Da tømmerflåden havde sejlet næsten 7.000 km, blev den skyllet ind på et koraller ude for øen Reuea i Polynesien, men videnskaben blev ikke overbevist. Og også selvom Thor Heyerdahl blev berømt for sine aktiviteter, opnåede han ikke den videnskabelige anerkendelse, han gik efter.